Mandag den 1. december er der Hiv på Borgen. Det er en konkurrence, hvor vi som folketingsmedlemmer konkurrerer med hinanden for at samle penge ind til AIDS-fondens arbejde. Selvom det ikke er nogen nyhed længere, at folk får HIV og AIDS, så er det desværre sådan, at dem, der bliver smittet, stadig oplever at blive diskrimineret, stigmatiseret osv. Og det er vi nødt til at få gjort op med. Og derfor så er jeg glad for at kunne deltage i konkurrencen mod mine kollegaer. Og jo flere penge, jeg får samlet ind til AIDS-fondens vigtige arbejde, jo flere ledetråde får jeg i konkurrencen, når jeg skal vinde over mine kollegaer. Så jeg håber, at du vil støtte det vigtige arbejde, som AIDS-fonden laver. Støt min indsamling her på Better Now. Og så glæder jeg mig til at konkurrere mod kollegaerne den 1. december.